Hej, ønsker du flere klienter, men er træt af de høje omkostninger på deal sites? Velkommen til Betterwing. Vi er en ny online markedsplads for behandling og terapi, og vi vil rigtig gerne invitere dig indenfor. Vores mission er at gøre mødet mellem kunde og behandler så enkelt og gennemsigtigt som overhovedet muligt. Det du gør, er at oprette en profil for din klinik med den ydelse du tilbyder, hvilke tider du ønsker at afsætte og til hvilken pris. Så sørger vi for, at dine klienter nemt kan finde dig, og at du opnår en stærk placering på Google. Du får adgang til din egen webshop på betterwing.dk og bestemmer selv, hvad dine tider skal koste, afhængig af, hvornår du har travlt. På den måde kan vi øge tilstrømningen af kunder. Du får samtidig adgang til et online bookingsystem med tilhørende app. Alt sammen nemt og overskueligt. Oprettelsen er gratis. Betterwing går meget op i at sikre en god oplevelse. Det gør vi ved, at vores brugere giver en vurdering af den enkelte behandler. På den måde er fællesskabet med til at kvalitetssikre og gennemsigtiggøre et til tider uoverskueligt marked. Denne kvalitetssikring vil på sigt udvide markedet for behandling, terapi og velvære i Danmark, samt gøre det tilgængeligt for flere mennesker og nye kundegrupper, altså flere kunder i butikken, til fordel for alle. Så tilmeld din klinik på betterwing.dk og få flere klienter og egen webshop med gratis markedsføring. Betterwing. Treatment for anything.